Du bliver ved med at følge efter. Se, tag pinden. Tag så pinden. Ja, tag så pinden. Du vil gerne have pinden. Ja, tag den så. Tag så pinden. Tag så pinden. Hop. Ham, nam, nam. Tag pinden. Yes. Ja, tag den så. Tag den så. Ja, den så. Prøv at se her. Her. Og tag pinden. Ja, det er godt. Det er jo godt. Tag den med hjem til mor. Kom. Ah. Tag så pinden med. Revtøj. Revtøj. Hvor er mors pind?